Dresdens gamle bydel danner kulisse om alle de julemarkeder, du kan opleve i byen. Og det er jo også derfor, vi er her. De er på ingen måde ens. Hvert julemarked har sit eget tema, så selvom det overordnede tema er jul, så er de alligevel meget forskellige. De gamle traditioner er for eksempel i fokus i denne bod. Her i Deutschland, vorwiegend i Süddeutschland, er det tradition med krippenhäusern. Und das Erzgebirge hatte bisher nur gehabt Pyramiden und Puppenhäuser und dadurch ist es halt ein bisschen Neuland noch für sie, aber es gefällt auch hier im Osten den Leuten sehr schön. Ja, das ist traditionelle Schnitzkunst, also alpenländische Schnitzkunst und wir sind hier im Erzgebirge, das ist also eine andere Schnitzart und die ist hier noch weit verbreitet, also unbekannt und kommt sehr gut an. Wir verarbeiten hier nur Holz, vorwiegend Ahornholz und Eschenholz. Also es wird heute schon maschinell ein bisschen vorgearbeitet und dann wird es halt noch mit der Hand überarbeitet. Aus preislichen Gesichtspunkten, weil sonst wird es ja zu teuer, wenn man alles nur aus Handarbeit macht. Ne? Weil die Gesichtsausdrücke sehr fein ausgearbeitet sind und auch die Farbgebung ist sehr leicht lasiert und man sieht, dass es noch aus Holz ist. Du kan i det hele taget få lang tid til at gå med at besøge de mange boder, hvor der er smagsprøver, og tyskerne fortæller meget gerne om deres forskellige håndværk og traditioner. En af de ting, jeg synes, du skal smage herinde på julemarkedet, det er Glühwein, altså tyskernes svar på gløk. Og det har selvfølgelig flere fordele med det her gløk, fordi ja, for det første så er det varmt, og det vil sige, det luner godt, når man drikker det. Hvis du får nok af dem, så går de også helt ned i fødderne, så virker de rigtig godt. Men ja, det er en rigtig god ting. En anden ting, der er lidt sjov med det her glühwein, det er de kopper, som det bliver serveret i. Fordi hver marked har nemlig sin kop, og de her kopper, de har også årstal, og det vil altså sige, at hvis du er rigtig flittig med at drikke glühwein, så kan du sådan her lige inde i den centrale del af Dresden, der kan du samle op mod 10 forskellige kopper. Og hvis du så kommer igen næste år, ja, så kan du så starte forfra og få lige så mange kopper en gang til. De andre byer i Tyskland har også kopper, der hvor de serverer det her glühwein. Og det er simpelthen noget, som rigtig mange er begyndt at samle på, så man kan se, hvor mange forskellige julemarkeder man har besøgt, og hvor mange år man har været der. Skål! Jeg er imponeret over, hvor meget de har gjort ud af det. Og selvom luften er kold, og man kunne have tendens til at fryse lidt om lårene, så er det som om, at det hele forsvinder midt i julehyggen. Hvorfor må de danske gæster er fristet af netop julemarkedet i Dresden? Jamen det er fordi, nu har vi været i Berlin mange år, eller nogle gange, hvor vi har været i Prag, og så synes nu skal vi til Dresden. Og så når det er ved juletid, det er det, vi snakker om flere år, vi vil prøve til sådan en julemarked. Det er derfor. Vi har faktisk snakket meget om at komme herned på en ferie. Vi har mange gange været i Prag med toget, hvor vi har kørt forbi lige herude og kan kigge ind over byen herinde, så ja, det er et ønske, der er gået i opfyldelse. Ja, det var et gammelt ønske med at se Dresden også efter det blev genopbygget. Vi har på et tidspunkt været på togtur til Prag, hvor vi kørte igennem Dresden, hvor vi så det smukke Pragenkirketårn og hørte om, hvor bombe det har været hernede, og så synes vi, det kunne være skønt at komme ned og se det. Det er simpelthen en sand fornøjelse at komme ind på de her julemarkeder, for det er nærmest som om tyskerne sætter en ære i og dekorerer det, så man ikke kan undgå at komme i julestemning. Og alle de folk, der kommer hen, ja, de sætter også en ære i at hygge sig. Og lige nu, der bliver der virkelig drukket glühwein og småsed i tyske julespecialiteter.